Også tidligere på morgen, der stillede vi spørgsmålet, om man mons tro kan bo i et hus, der er bygget inde i et drivhus. Det spørgsmål, det bliver undersøgt i den såkaldte Dome of Vision, som åbner i dag ved Københavns havnefront. Men nu skal I møde et ægte par, der kan svare klart ja til det spørgsmål. Man kan sagtens bo inde i sådan et hus. Hvor er det, du er taget hen nu, Jakob Frisje? Jamen altså ved første øjekast, så ligner det her jo et ganske almindeligt køkken i en ganske almindelig villa her i Helsinge, hvor jeg er. Men se så her, hvad der sker, når man lige træder udenfor her. Så er man i faktisk både trådt udenfor, men man har faktisk også trådt indenfor i et kæmpe stort drivhus. Det er et 400 kvadratmeter stort industrielt drivhus, der er blevet optimeret lidt for at kunne klare snevægten. Men inde i det her drivhus, der har I så bygget jer som udgangspunkt en relativt almindelig villa, og pludselig har I fået et helt nyt liv. Lene Christensen, kan du prøve at sætte nogle ord på, hvordan er det at bo i den her ude inde fornemmelse, I har fået skabt? Jamen, vi har fået en middelhavsstemning her, og vi bor ligesom i en lille biotop, hvor vi lever. Livet er at leve her, hvor vi kan høste vores egen urter, vi har et udekøkken, vi har badeplads, vi kan leve herude, samtidig med, at om vinteren, så bor vi i vores bolig. Og det kan man så opleve, hvis man bare tager nogle få skridt hernede af. Kan du prøve at fortælle, hvordan I bruger det her ekstra rum, der er rundt om huset? Jamen det ekstra rum, det bevæger vi os i. Vi har flere forskellige komfortzoner. For eksempel så kommer vi herover til vores udebad, hvor klimatisen lige nu blomster, og der dufter af vanilje her i hele glashuset. Og det er livsgivende og vasser i øjeblikket. Og herinde, der har du faktisk en lille brusenisse her. Der er faktisk en lille brusenisse herinde. Det kender man fra Østen, men vi har det altså også her i Helsinge. Fantastisk oplevelse at gå i bad på denne årstid her. Og plantedelen er en stor del af vores inderhave. Planter, det bliver man glad af, og i øjeblikket der blomstrer alle kamelierne. Vi har tulipaner, vores rosenbed der blomstrer, og jamen, der er gang i rigtig mange ting. Foråret har været godt. Hvordan kunne I have skabt det her? Altså, kunne det her ikke have været det samme, hvis I bare havde haft et drivhus ved siden af huset? Jo, men så skulle man gå ud igennem noget kulde, og så videre ud. Og her der har vi ligesom en klimazone i form af glashuset, og nu kommer det magiske lys, hvor vi har solen, vi har skyggerne. Det er dejligt. Og det giver jo så også mulighed for faktisk, at man kan komme oven på den her konstruktion af Morten van Havn. Det er jo dig, der har, kan vi sige, den tekniske indsigt i, hvordan I har kunne realisere. Kan du vise os op ad trappen her, og så forklare lidt om, hvordan man kan realisere det her projekt? Det klarer vi lige her. Jamen altså, vi fik ideen i år 2000, hvor vi har overbesøgt Torkel Christensen, arkitekt på Fyn, som har bygget et hus, der ligner det her. Og i løbet af nogle år, så modnede tanken sig om, hvordan vi skulle bygge et hus. Og vi tog fat i Torkel Christensen igen, som har stået for, byggetilladelse og grundplan. Og resten har vi selv stået for med indretning af have, indretning af hus, valg af materialer og lignende. Og når man kigger herned af, så ser man jo hele, kan vi sige, den indre konstruktion, som vel sagtens med et almindeligt øje ligner et ganske almindeligt parcelhus, der bare står inde i drivhuset. Det er det i princippet også, for bygningsreglementet, de giver ikke mulighed for at, hvad man siger, at bygge lettere for det, man bygger inde i en klimaskærm. Så det kan vi. Men det kan jo ændres. Ja, hvis man får mulighed for at bygge anderledes inde i rådet. Men man tænker her, det kan jo godt virke, når man står og ser det her udefra, som om, at det her, I har fået skabt jer nærmest en ørken af varme og ulidelig fugt herinde i. Men hvordan opleves det i virkeligheden? Jamen, der er ikke mere fugtigt herinde, end der udenfor. Faktisk har vi problemer med, at der bliver for tørt herinde. Og varmen, den ventileres vi ud af. Vi har 120 kvadratmeter oppe i taget, som kan lukke op. Og det bliver styret af en vindcomputer, der står for den styrer på varme, den styrer på sol, den styrer på vindretning, den styrer på regn, og åbner vinduerne, så når det bliver for varmt herinde, så åbner vinduerne. Og hvis vi kommer hjem fra arbejde først på aften, og der er varmt herinde, så åbner vi skydedørene, og i løbet af en halv time er det samme temperatur herinde, som der udenfor. Og hvad siger det for varmeregningen for det indre hus? Jamen, vi har 265 kvadratmeter indre beboelse, og der har vi den vinter brugt 13.000 kroner til opvarmning med oliefyr. Det lyder rimeligt. Ja, det er det også. Nu kan man jo godt tænke, I har baggrund af at have en planteskole, I har et forhold til drivhuse i forvejen. Kan det her realiseres også for almindelige mennesker, der måske ikke nødvendigvis har så stor en grund, at man kan sætte 400 kvadratmeter drivhus op? Jamen det kan det sagtens. Vi har bygget de her 600 kvadratmeter drivhus, og på en almindelig parcelhusgrund har du tilladelse til at bygge omkring 200-250 kvadratmeter. Og man kan sagtens få det samme klima ud af det, den samme effekt af sin urtehave, det samme måde at leve på,
kan du sagtens få ud af et hus, hvis du bygger 90 kvadratmeter beboelse, og så vælger at lave 200 kvadratmeter drivhus. Du kan sagtens få det samme ud af det. Kunne du forestille dig, at det her kunne blive en almindelig måde at bo på, som måske også kunne bruges til andre ting end nødvendigvis privat beboelse? Det kan jeg sagtens, for det vil være oplagt at lave sådan en beboelse som den her til plejehjem, til børneinstitutioner, eller mennesker med depressioner, som har brug for at komme ud i lyset og være i lyset. Der er alle mulige. Det kan være forsamlingsrum, det kan være koncertrum. Det kan have rigtig mange funktioner. Og i virkeligheden, det som man så har ekstra udgifter på at bygge et drivhus, det kan man spare på at bygge et billigere hus indeni, fordi det ikke behøver at være isoleret så godt? Ikke sådan som bygningsreglementet er lige nu. Men vi kan håbe på, at der bliver ændringer. Sådan så, at man kan bygge et lettere hus indeni? Ja. Det vil være logisk, at man bygger et lettere hus. Vi får aldrig frost i jorden herinde, det vil sige, at vi behøver ikke så meget fundament. Vi har ikke nogen vindpåvirkning, så man kan bygge meget lettere, hvis man vil det. Og hvis man altså har fået mod på at prøve den her form for levevis, så bliver der holdt nogle åbne arrangementer hernede i den ydre have. Hvornår det er, det kan man se ind på Barkold Planteskoles hjemmeside, hvor der altså er mulighed for at få en lille smag af, hvordan det egentlig vil sige at bo i et drivhus, hvis man har fået mod på at forsøge at realisere et projekt. Så enestående, som jeg godt vil sige, at det her det i hvert fald virker, når man står på taget af et hus inde i et drivhus. Sikkert noget. Ja, og her på afstand kan vi også roligt sige, Jakob Friis, at det virker meget specielt bare at se det. Det gør det. Nu er klokken snart 9, og vi skal have nogle nyheder.